Hej og velkommen tilbage til Emils Analyser. Så er jeg egentlig anderledes nu. Nå, lige meget. Og wow, 50 videoer lige nu. Shut up, det er vigtigt for mig altså. Så måske nogen der undrer jer lidt. Jeg var en lille bitte smule over, hvor fanden jeg lavede en 30 video special. Fordi jeg nåede rundt tal på samme tid for samme dag. Som der var sammen med det der skolens sangdag ting. Derfor. Men hvad er der egentlig at sige? Altså, ja, der er ikke noget specielt her ved den her 50. video ting. Det er egentlig bare mig, der sidder og taler om nogle ting, jeg synes om skolen. Det er ligesom min normale analyse. Jeg har ingen idé om det kommer til at blive særlig langt eller noget, eller ja, det kommer nok til at blive en sådan normal tid i hvert fald. Men ja, altså det er en ting der, så kunne jeg bare komme med nogle idéer til, hvad jeg synes om skolen generelt. Og nogle ting om skolen også generelt. Og det er jo faktisk, så er det jo også lidt fordi, altså skolen det er en ret stor ting for rigtig mange jo. Altså i skolen er det der, hvor der sker rigtig mange ting. Rigtig mange af de første ting i hvert fald. Altså i skolen plejer det at være der, hvor du lærer at læse, hvilket jeg nogensinde troede, jeg kom til at gøre, dengang jeg var lille. Og ja, jeg kommer nok til at lære mig lidt med det her. Men jeg tror egentlig faktisk stadig, at jeg er en slags af de der dygtigste læsere. Selvom jeg blev fortalt, at jeg var rigtig dårlig, eller lå under middel til en læseprøve. Fordi jeg havde fået en anden totalt mærkelig bog. Som var en slags reservebog. Men ja. Så hvad er der egentlig ellers i skolen? Altså det er der, hvor du lærer at... Jeg tror ikke engang det er der, hvor du rent faktisk begynder at lære at tage ansvar for dig selv endnu. Men det er også der, det er faktisk der, hvor du begynder at sådan få rigtige venner. Altså du skal jo knytte dig med nogen siden 0. eller 1. klasse, hvor fanden der er I nu starter på den. Og det er også derfor, at der er nogen, der bliver rigtig kede af det, når enten de selv eller deres venner skal flytte. Og for at være ærlig, så har jeg prøvet det et par gange. Altså, jeg har ikke prøvet på selv at flytte fra en skole, men jeg har vist oplevet, at der var 1, 2, måske endda 3. Jeg tror 3 styks har flyttet fra skolen, men de har så også været der i 1 år. Og sjovt nok ser jeg også ud til at faktisk hvad kan man kalde det, være en af de første, der kommer sådan en slags kontakt med dem. Ja, der ved jeg lidt mere om mig. Jeg har virkelig ikke meget andet at sige til det. Ja, jeg ved godt, jeg siger meget. Jeg har ikke planlagt det her en skid, og der er ikke mere at sige til det. Det gør jeg sgu sjældent. Men altså, ja, det er bare nogle få eksempler egentlig. Jeg er egentlig ikke så meget, at jeg kunne komme sådan med, hvad det er, at man lige nu i hvert fald har jeg ikke lige, jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg for eksempel kunne nævne med første ting i skolen. Altså, det er jo stort set bare der, hvor du lærer en hel masse ting, altså, om end du vil det eller ej. Jeg ved ikke hvorfor, men altså, der er nogle folk, der er sådan like, jeg ved ikke om jeg hører det så meget mere, men der er noget med, så skolen den er kedelig, og ja. Men jeg ved bare ikke, hvor meget der egentlig er nogen, som, hvor meget man egentlig tror, hvor meget man egentlig synes det, at man bare gerne vil se fri fra skolen, og bare ikke komme i skole, fordi jamen, man skal jo åbenbart være i skolen. Selv de der aller åndssvageste timer, som der overhovedet ikke har noget som helst, kommer til at have nogen som helst påvirkende med dit fremtidige job eller noget som helst. Har jeg noget hår her, der forstyrrer mig. Jeg sidder sådan i vejen, hvor fanden gør det? Jeg kan ikke se, se det pis, men hvad fanden nu jeg var i gang med? Nu bliver jeg forstyrret, det fucking hår. Hvorfor bliver jeg forstyrret af alting? Men hvad fanden var nu jeg var? Ja, det var, ja. Og
Ja, jeg forstår bare ikke, hvorfor man nogle gange bliver nødt til at gøre sådan noget. Det er faktisk nogle gange er det lidt dum måde, at skolen er blevet bygget op på, eller skolereglerne er. Og det er jo selvfølgelig nogle af de der mærkelige nogen, der sidder og planlægger det. Hvilket også får mig til at komme til et andet emne, hvilket er, at ja, den her skolereform, ikke? Jeg forstår bare ikke skolereformen. Altså, for det jeg står, heldigvis så er min skole en privatskole, så bliver ikke påvirket så meget af det. Fucking noobs. Så nu kan jeg bare lige pitche endnu mere. Så nu kan jeg bare lige for at pitche endnu mere af den nye skolereform. Og hvor langt tidsændringerne og sådan noget. Ja. Vi forstår bare det ikke, fordi altså, der er folk, der er kommet ud af skolen uden den der fucking skolereformsændring. Og de har jo klaret sig fint. Altså, der er nogen, der har fået nogle rigtig store job. Og ja, altså, jeg forstår ikke, hvorfor vil de bare give os endnu flere timer for, altså, prøver de virkelig på at banke så meget i hovedet, sådan, vi skal være dygtige. Jamen ja, nogle af os bliver også rigtig dygtige af normale timer, men eller at bare normal tid, altså hvis det kommer jo lidt an på deres personlighed, jeg til min skole, altså. Men jeg tror bare virkelig ikke, det vil ændre næsten overhovedet ikke noget til eleverne, altså der har også været strække, i hvert fald på min skole. Har I lige haft det der lockout? Jeg tror også, det har noget med... det var også en, der fortalte mig i kommentaren, det var handlet om lockout. Ikke engang lærerne synes, det var særlig smart, men det er jo bare dem, der har hovedet op i røven, som siger, det skal de bare, fordi så bliver de klogere af det, altså. Men jeg tror virkelig, de bliver klogere. Rent faktisk tror jeg, at det bare de bliver mere stressede, og især hvis de får flere lektier for, altså. En anden ting er, at jeg får ikke så mange lektier for her i skolen i hvert fald. Jeg kan huske. I hvert fald ikke i forhold til, hvad en folkeskole har i hvert fald. Jeg har engang været hjemme hos en ven, og så jeg bare, hvor mange fucking lektier hun havde for. Og det var faktisk, jeg tror faktisk, at hvad det så ud i hvert fald, så var det flere end det vi har i timerne. Men hvis der kommer flere lektier, holy shit, altså. Og måske ved I lidt, altså jeg har det mere på den der måde med lektier, altså at de kan godt være lidt skadelige for børnene, altså. Kommer selvfølgelig lidt an på, hvad for en slags personlighed børnene har, sådan noget. Ja, altså, også generelt bare skoletiderne, altså, at de vil gerne vil have det til at være længere, altså. Jeg ved bare ikke, hvad det er, de virkelig gerne vil have ud af det, altså. Ja, måske, hvad er pointen med, at vi lærer flere ting, altså, eller lærer mere om nogle ting? Der er virkelig ikke nogen rigtig ordentlig pointe, altså. Ja, og måske er der nogen, der bliver lidt bedre til deres job, men altså, vil det virkelig give den der forfremmelse, eller eller vil det virkelig altså give jobbet overhovedet i forhold til hvad det andet var? Og vil eleverne virkelig kunne huske det shit? Altså, jeg kan næsten ikke huske noget som helst for 6. klasse, eller bare generelt 5. klasse. Jeg går i 6. klasse. Men bare generelt, eller sidste år i 5. klasse, jeg kan huske, vi havde noget punktum, komma, streg, halløjse, og måske kender jeg lidt til det, altså hvor kommaet skal være. Jeg har også haft noget stav 5, som var næsten fuldstændig ubrugelig for mig, for jeg allerede vidste, hvad det var, altså. Og resten af det kan jeg næsten virkelig ikke huske. Altså vi havde noget om proppen, men jeg ved sgu ikke hvad tingene er. Det værste er, der er jo noget genopfriskelse, men det glemmer man jo næsten også det næste år jo, altså. Og især siden, at jeg ved ikke om det er hele tiden, men nogle gange så er det jo starten af året, og ja, genopfriskelse, fantastisk. Det glemmer man nok næste år. I hvert fald næste skoleår.
Og det er lidt min mening med lockouten. Og en anden ting, der også måske har en smule har noget med lockout. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men der var en eller anden, der havde foreslået, at man begyndte at slå på eleverne igen. Ligesom i gamle dage. Og det værste er, det er vist en, som politikerne de hører på, i hvert fald, da vi fået noget ud af i skolen. Det er en, som politikerne hører på, hvis ikke lige fik den. Og ja, en sjov ting er, at man siger, at mange af politikerne, de er dem, der har hovedet op i røven. Det er i hvert fald sådan, jeg har hørt det. Og hvis den her lov skulle, eller hvis den her ting, som ham der den mystiske person, skulle blive fremkaldt, så er det i hvert fald klart, der er nogle af politikerne, der har hovedet op i røven. Det er næsten bare utalt om, altså slå eleverne igen, altså lad mig bare tage det her, for det min skole har fundet resultater. De vil ikke respektere lærerne, de vil respektere hånden, eller hvad for noget, der giver dem lusinger og sådan noget, bare en lusing eller et eller andet. Ikke sådan, det er jo sådan noget bare at give en lusing, hvis de ikke holder kæft. Men ja, så det egentlig bare ske vil være, at det min skole har fået frem til, det var, at de bare vil være bange for hånden, og ikke vil respektere hånden, og ikke respektere læreren. Jeg gad egentlig godt vide, altså selvom at læreren lidt brokker sig over det, eller den lærer vi har haft, har brokket sig lidt over det, så gad jeg egentlig godt vide, om de rent faktisk stadig vil bruge vold, fordi nogle af os larmer altså meget. Jeg larmer ikke så. Jeg er heldigvis den type, der ikke larmer så meget, i hvert fald for min skyld af. Altså, for mig er det i hvert fald heldigt. Hvis I ikke synes det samme, så er det noobs. Okay. Hvis I ikke synes det samme, altså helst ikke nogen børn, der bliver slået jo, altså det er jo kun godt. Men ja, der begyndte jeg at komme på sidespor igen. Hvad er der egentlig mere? Jeg synes at jeg havde noget mere. Det er altid det der med, at man synes, man har noget mere, og så siger man, nå, ved du, fuck det. Og det er i hvert fald sådan, jeg har og så husker jeg det lige igen. Vent, det var faktisk noget meget, meget vigtigt, jeg havde om det shit. Men hvad er der mere om skolen egentlig? Det begynder at blive helt vildt mærkeligt. Der er egentlig ikke meget mere om skolen, og det har egentlig været en nogenlunde kort video, især en 50. video special. Der er virkelig ikke meget specielt om det. Det er faktisk bare en... Det er lidt... Der har jo faktisk været lidt med nogle genting. Altså jeg har jo nævnt... Jeg har i hvert fald nævnt noget før, kan jeg huske. Jeg begyndte at tænke på før. Men det er egentlig bare det, altså... Hvad synes jeg generelt om skolen? Ikke fordi der er nogen, der virkelig tager sig af det, men... Hvad jeg synes om skolen? Nu begynder jeg at spørge mig selv igen. Ja, skolen den er vel fin nok på den måde. Altså, den kunne godt blive improved lidt, i stedet for at de kommer og bliver slået om der manden der, som havde fået... Jeg ved ikke, hvorfor havde jeg ikke begyndt at tjekke på det før? Det er fordi jeg lige... Ved du hvorfor? Det er fordi jeg lige er kommet til at huske det. Altså det der med... jeg kan ikke huske, hvad ned. Det var ikke engang ekstremt lang tid siden, vi havde haft om det. Ham manden. Men jeg har ikke så meget med at huske navn, og jeg ser ikke med fremmede folk, så... Ja, hvem var nu ham der? H.C. Andersen var igen? Eller PewDiePie, hvad fanden var det nu ham? Var det ikke ham der vagabund, der sad ude på gadehjørnet, eller... nej, ham der Justin Bieber. Var det en duo? Nej. Nå, nu begynder jeg bare at lave dumme jokes. Men der er egentlig ikke meget andet at sige egentlig. Altså jeg havde håbet vel på, at det var lidt sådan længere tid
agtigt noget. Altså, jeg kan bare sige, juhu, 50 videoer. Jeg havde faktisk planlagt en anden slags video special, men og det er bare sådan, jeg har ikke lyst til at slutte af på den her måde. Jeg tænker på, hvad fanden jeg kan gøre med den her fjernbetjening, der er specielt. Woohoo! 50 millioner subs! Okay. Nu begynder jeg bare at blive dum, gør jeg ikke? Jeg begynder at lyde som en af de der noob-tuber. Selvom mine subscribers siger det samme. Og jeg bliver ved med at nævne mine subscribers. Jeg føler mig virkelig ked af det lige nu. Og jeg begynder at føle mig som en af de her noobs, der begynder at lave en hel masse mærkelige ting. Hvorfor er jeg så original nogle gange? Var det nok? Ja, men jeg har egentlig ikke mere at sige igen, som jeg nok har sagt 10.000 gange. Jeg vil ikke sige det. Like, dislike, kommenter, mere hvad jeg har lyst til at gøre. Og ja, jeg ved godt, det ikke bliver nogen særlig speciel video, også lige for den der fucking dårlige slutning der. Jeg gider virkelig lave en anden video, undskyld, hvis I vil have det, men ja, egentlig ret heldig, at jeg ikke har så mange subscribers. Det dilemma. Nogle gange altså, er man heldig eller man uheldig, altså. Ved du hvad, lige meget. Nu har jeg sagt det, og ja, altså jeg skulle bare lave en eller anden 50. video special for mig selv, fordi ja, jeg havde lyst til at lave det. Selvom det ikke blev noget overhovedet som er specielt rigtigt, men ja, jeg må nok holde op med at plapre så meget. Så vi ses vel. Yeah.